Sådan der. Hey. Hej YouTube. Det er 1. december, og det er en lørdag. Jeg er på vej over til Simon fra PlayStation, hvor vi skal mødes med Esben Bjerre. Der skal jeg altså lige ud og lave nogle billeder til dem i forhold til noget. Men det er noget med nogle julekugler. Jeg har ikke helt forstået præcis, hvad det går ud på. Men jeg tror, det bliver rimelig grineren, fordi lige nu er Peter altså ude på havet et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad det er for et hav, men ude at lave et eller andet program. Han kan desværre ikke være med. Så derfor har vi fået printet et 1-1 Peter Falktoft ud i pap. Så det glæder mig til at se. Jeg tror, det bliver rimelig grineren. Udover det, så har jeg altså også lige hentet den her CLA 200. Jeg ved faktisk, hvor ny den er, eller whatever. Men Mercedes har en ny kampagne her på mandag, som skal laves. Og derfor skal de selvfølgelig bruge nogle billeder. Det skal jeg selvfølgelig sørge for. Lige pt. Er der så rimelig dårligt vejr, så de må nøjes med det, der er. Jeg kan sgu ikke rigtig ændre på vejret. Og i morgen skal jeg til Sneakerbanket, hvor jeg skal lave noget video for drengene, der står bag en Sneakerbanket. Sneakerbanket er altså et sted, hvor de sælger, hvor der kommer en masse hype shit. Det er egentlig sådan et skomarked, sneakermarked, kan man sige, og der kommer nok også en masse andet hype, så det skal jeg ud og tjekke. Jeg tænker også på at tage vlogkamera med, så vi kan få lavet lidt til jer, der ikke ved, hvad det er, så det er meget. Lidt sjovt at se, hvad det er for en verden og sådan noget, men jeg skal lave nogle billeder, jeg skal lave noget video til dem, så det kommer jeg også til. Det er sådan lidt last minute pille, som en af drengene bag ringede til mig i går og forklarede bla bla bla, så noget, det er altid last minute. Nå, men jeg skal ud hen til Simon, så det må vi helst skynde os. Yo. Yo. A few moments later. Peter laver ingen skid, selvfølgelig. Anna er med. Skal vi kylde dem her? Skal lige ind i caféen? Vi skal bare lige sammen der. Ej, får det lovligt at komme her. Har julekugler med til mig? Ej, min ven her. Dejligt at være hernede uden at skulle noget. Det eneste, der er ikke nu, ved at Peter er ude på havet, ikke? Det er, at jeg bliver stærkere end ham. Det er nedtur for dig, Peter. Der er julekugler. Hvor gange jeg har været til kosten? Alle gange. Savner du ham? Sover med ham. Jamen, jeg skal nok sige noget, det lover jeg. Vi har 10 locations. Første location er Butcher's Lab, selvfølgelig. Hvad har vi så? Så har vi noget Noma. Så har vi Noma, så har vi ude ved Rode. Ude ved Rode. Pølse. Vi har Dangletær. Dangletær. Vi har Lille Bakery. Ja. Så har vi været på Polo. Ej, måske jeg kraftede mig. Så, ej, det går. Nu må du også undskylde. Nu må du virkelig undskylde, Peter. God lørdag. Og vi ses senere. Vi er over ham ind, som vi siger. Ind med ham. Vi holder her noget. Hvor er det henne nu? Der er 2 down, 8 to go. Nej, hvor skal vi hen nu? Kan du, har du en adresse på det, eller? Ved du, hvor Palas, der ligger der? Bremen. Vi har den. Prøv lige at fortælle alle dine subscribers, hvordan går det med halsen? Den har været den bedste undskyldning til, at jeg kunne træne CrossFit om onsdagen. Kommer til CrossFit på onsdag? Ja, det bliver bedre. Halsen bliver bedre, så vi håber lidt på det. Glæder vi os til. Nu hørte jeg, at I pumpede jern her i onsdags. Der burde jeg egentlig have været der, for det er ikke ja, så... Ja, det er jo faktisk, det er der, hvor du shiner. Ja, der er ikke så meget cardio. Det er der skal bænkes. Og forresten, Simon, alle mine Twitch-serier og min YouTube, de spørger efter den der giveaway der. Ja, prøv at høre, vi må lige gøre noget ved det. Ja, så det er altså ham. Det går ikke, det der. Der holder kameraet skyld. Ikke min skyld. Jeg lover det, vi gør noget ved det. Hvad tænker I her? Ja, det er det, jeg tænker i hvert fald bare derovre. Nu kender det altså på arbejde. Og så lidt ned. Det her, det er behind the scenes. Det her, det er sådan, man laver kagen. Det er vel ret. Det er ikke nemt, det her. Så kører vi igen. Men en hel kasse, hvor de bare lå hulter til bulter samlet i en stor kasse. Det er bare sådan, det er bare Kina, ikke? Ja. Det er, men der er simpelthen stået ind i Kina og taget beslutningen op. Det kan godt være, det ikke er her. Jeg tror, vi bøvler videre. Jeg tror sgu ikke det her. Det er et andet marked. Jeg elsker det! Ej, hvor er I søde! Ja, det var sådan lidt. Ej, hvor er det fantastisk godt! Ej, og der er kommet ørn på! Ja, selvfølgelig. Ja. Ej, det er kæmpe flot, Esben. Det er det bedste plastik, de havde. Må man godt pakke op ja, og give det i? Ej, hvor er I altså søde! Og Peter, kom! Men det er også fordi, ja, det er en utidlig julen. Prøv at bruge begge hænder, der gør jeg. Som om jeg er Trump, fordi jeg siger, det er jo det mest realistiske. Sådan ville han se ud, hvis vi var rundt og lavede julekugle. Helt sur, og I røg så. Fisk. Hørte du lige sang julekor derovre? Ja, det hørte jeg godt. Men hvad kører vi? Her går det godt herude fra. Ja, pas til. Hvad
valgte julekugler. Hej. Hvor nu står vi og handler, ikke? Ja. Vi handler her, ikke? Flot. Det er også noget. Ja, nu. Vi skulle have haft en nissehue til ham. Det havde været meget. Det går først op for mig nu. Hvordan går salglisten inde på hjemmesiden? Jamen, jeg kan ikke se det. Du kan se det. Anna får updates fra Linda. Med i cirka? Jeg tror omkring 600 pakker. Wow. Jo, hvor er vi lige ude ved Noma. Hvis I kender til lidt historie der, så Esben har altså haft lidt beef, og så derfor også Peter. Nu skal vi ud og give dem nogle julekugler. Jeg ved ikke lige helt, hvordan I gør det, fordi I bare sætter det op, eller hvad? Ja, vi skal bare sprede lidt julestemning, ikke? Sprede bare lidt julestemning. Så er der forhåbentlig god vibe igen mellem dem. Har vi købt brød, Esben? Eller? Brød og kage. Sidste stop, Kenneth. Storm, faktisk. Ja, Esben har legnet op allerede. Jeg kunne godt få arbejde herinde. Hvis I skal bruge flere, så skal I bare sige til. Så tror jeg, vi er vejs inde. Anna er i gang med at shoppe. Og så får julekugler. Ja, får julekugler med hjem. Det er perfekt. Hvis I ikke har købt dem endnu, er stedet ind på hergårdetgodt.dk. Shop nogle julekugler. Spred julekugler. Link down below. Down below. Er det det? Yeah. Are we done? It's a wrap. It's a wrap.